Hej, jeg hedder Anders Møller. Jeg har et tilbud til dig og din familie. Drømmer du om en ekstra indkomst? At sikre børnenes fremtid? Personlig udvikling? Fællesskab? At hjælpe andre? Så se den her korte video. I takt med den øgede interesse for sundhed oplever helsebranchen en meget kraftig vækst. I Danmark omsættes der alene for over 3 milliarder kroner om året af helseprodukter. Bliv en del af den succes. Bliv en del af den succes i et firma, der har haft succes i over 30 år. Vi har et system, der giver succes. Vi har praktisk uddannelsesprogram. Vi har teoretisk uddannelsesprogram. Du får din egen vejleder. Vi har teamwork, forelæsninger og diverse træninger. Det koster ikke noget at komme i gang. Du har alt at vinde. Bliv en del af et fællesskab. Et fællesskab med over 8 millioner mennesker verden over. 8 millioner aloe vera distributører. Du har alt at vinde. Vil du vide mere, så klik ind på www.forretningsmulighed.dk. Du er også velkommen til at ringe direkte til mig på telefonnummer 40 42 17 17 40 42 17 17. Jeg glæder mig til at arbejde sammen med dig. Tak for din tid.